måske blive på arbejdsmarkedet så længe som man kan. Det er nok det, der falder mig først for. Jeg synes, jeg har det for godt til at bare at sidde og lave ingenting. Jeg vil gerne stadigvæk kunne gå på arbejde, og jeg synes, det stadigvæk er interessant at gå på arbejde. Vi bliver jo holdt aktiv ved at deltage med andre. Andre holder jo en aktiv. Hvis man er modtagelig for det, selvfølgelig. Jeg er meget aktiv i naturen. Fra morgenstunden af, så næsten mit første virke, det er at gå en tur med min hund. Jeg tror, at det gør, hvis man engagerer sig, så bliver man ikke så nemt stresset. Ja, der forstår jeg jo det at bruge tiden godt, stort set fra morgen til aften. Der er jo mange muligheder. Altså, mine forældre var utrolig aktive. De spillede meget. Min far var cellist, og min mor var pianist, og de tog ud i foreninger og til ældre og så videre. Altså jeg synes, i og med at jeg har det arbejde, jeg har, hvor der er mange mennesker, og det er mange forskellige mennesker, hver dag man skal forholde sig til, så har jeg det også rigtig godt med at være alene og gøre nogle ting. Altså for eksempel det andet arbejde, jeg har, hvor jeg kan sidde herhjemme og lave noget helt alene. Det synes jeg har det rigtig godt med. Ja, på en måde er jeg nok lidt en enspænder. Jeg kan godt lide at selv gå og lave nogle ting, men jeg er altså også meget glad for at arbejde sammen med andre. For eksempel nu snakker vi her i august måned, hvor det er høsttid på landet. Der synes jeg, det er yderst spændende at være flere til at arbejde og flere til at få det til at gå op. Jeg er ikke nogen på slæb, når jeg går i haven, for eksempel. Jeg er aktiv, og jeg synes også, det er aktivitet at læse. Det er en hel masse, og det er også at spille. Ja, og så har jeg børnene, 4 børn, der bor i København, og så. Ja. Og 9 børnebørn og et oldebarn. Det tager jo også meget tid og meget energi. Det er folks eget ansvar. Der er nogen, vi ikke kan gøre noget ved. De vil ikke fra sofaen. Så de skal ikke styre. Nej. Men vi kan ikke undvære samfundet. Men jeg synes også, man ser meget frivillighed inden for. Vi kan se på de forskellige ældrecenter, der er der næsten en frivillig gruppe på alle ældrecenter. Det er samfundet, der skal sørge for det hele. På en måde er det jo en falliterklæring. Altså hvis man kan selv, så synes jeg, det er helt fint. Så er man aktiv i de områder, man har lyst til at være aktiv i. Men hvis man ikke kan selv og sidder og er ensom, nu om det, så er det måske nok en god ting, at samfundet griber ind. Vi har vel selv en forpligtelse til at holde os i gang. Og så tror jeg faktisk, det er en sang eftermiddag, eller oplæsning, eller. Altså, vi skal ikke stille dem opgaver, for der er virkelig mange i dette samfund, som ikke har behov for opgaver. Så tror jeg ikke, man skal lave noget hver dag i et kort forløb. Jeg tror, man skal gøre det 1 eller højst 2 gange om ugen. Ja, og så ved jeg også, at ældre folk, de vil meget gerne høre fortælling om noget, der relaterer til deres egen tid, da de var unge og da de var børn. Skoleforløb, ungdomsforløb og sådan nogle ting der. Og det er jo lige meget, hvem det er, der fortæller. Bare nogen, der har stort set de samme erfaringer, som de har. Det vil sige, det kan være ældre. Det er jo nok mest ældre, hvis de skal sådan virkelig trække på erfaringer. Det er det jo. Jeg tænker på, det vil være godt både for at få nogen til at engagere dem på deres egen alder. Ja. Men det kan også samtidig være inspirerende for dem at få 2 unge mennesker, altså unge mennesker til at fortælle, hvordan de ser på os lidt ældre. Ja. Hvis vi nu kan få dem engageret, og så siger vi, inden vi går hjem, når vi holder et møde igen om 14 dage, for eksempel, hvad kunne I tænke jer emne? Og få dem engageret til at være med til at bestemme, hvad skal vi lave næste gang, eller næste gang igen. Ja, man skal sådan set være ladet op, så man kan give noget videre til tilhørende. Ja, energi, det var godt. Det er rigtigt udtryk. Ja, man kom med noget energi.
Så jeg tror, man skal tage udgangspunkt i, hvilke interesser de har. Og så at de mødes med nogen, som har de samme interesser i første omgang. Jeg tror, der mange gerne vil, hvis de ligesom bliver gjort opmærksom på, hvad der foregår. Det tror jeg er en rigtig god idé, fordi det også giver noget socialt. Så dukker der nogle gode ting op, og så får de pludselig en hel masse at snakke om. Så vil jeg lede sådan en eftermiddag, hvor vi skal synge, og jeg vil læse en historie. Jeg kunne jo godt komme med nogle faglige ting fra mit job, men det tror jeg, det ville være for tørt. Det jeg kunne komme med, det jeg kunne delagtiggøre, det kunne for eksempel være at fortælle om oplevelser. Det kunne være oplevelser på en rejse. Det kunne være en naturoplevelse. Jeg kunne godt bidrage med at læse nogle historier op, og jeg kunne måske fortælle noget fra min egen eller andres barndom, og jeg kunne også spille noget for dem, og vi kunne synge sammen og sådan noget. Jamen det er jo det, jeg gør, altså underviser i syning og konstruktion, ikke? Og der tager jeg jo, altså, jeg har jo nogen, der er ældre end mig selv, ikke? Men altså, så tager jeg jo udgangspunkt i, hvem de er, og hvad de gerne vil have. Ja. Og så prøver på at forstå dem. Jo ældre de bliver, jo mere interesseret tror jeg, de bliver ligesom i deres baggrund og deres, hvor kommer vi fra, og hvad er vi for nogle skabninger. Og så tror jeg, mange kan fortælle en historie også, hvis de får muligheden. Så er der egentlig mange, der kunne inddrage sig og være med, tror jeg, aktivt. Men noget motion vil jo være godt også i det, som mange af nu kan holde til. Men der er der ligesom flere grupper, vil jeg så sige. Nogle kan meget, og andre kan ikke så meget. Men bevægelser i hvert fald. Jeg er ikke en stor gymnast, men jeg kan da nok få nogen til at hoppe lidt rundt, hvis det skulle være. Jeg mener faktisk lige præcis det modsatte. Vi lærer bedst fra nogen, der er forskellige fra os selv. Det kommer an på, hvem det er. Sindssygt kedeligt. Fordi man sidder inde, og ja, det synes jeg er forfærdeligt kedeligt. Undervisning på nettet, det er nok godt nok. Jeg har aldrig prøvet det. Det er nok godt for nogen. Så tror jeg vil gå hen på Folkeuniversitetet. Fordi jeg synes, der er et eller andet rart ved at sætte sig ned, og der er en anden person, som er 100% inde i et emne, eller 99% inde i et emne, og så man bare kan læne sig tilbage og nyde sådan en forelæsning, og så suge til sig. Og så også fordi man møder nogle andre mennesker. Ja. Det vil jeg langt foretrække. Jeg bruger til det.